Det er nu ved det her regionsrådsvalg, at du skal stemme på mig, hvis du vil være med til at sikre, at pengene går til de mest syge, til psykiatrien og til uddannelse. Regeringen har givet os alle sammen lov til at gå på privathospital efter 1 måned. Det betyder, at det er privathospitalerne, der bestemmer, hvilke patienter, der skal foran i køen. De prioriterer de nemme lidelser, og ikke de alvorlige, livstruende lidelser. Hvis du vil være med til at lave det om, så skal du stemme på mig. Jeg vil sikre, at der kommer flere midler til psykiatrien. Vi har set mange eksempler på patienter, der bliver udskrevet før de er raske. Det er ikke godt nok, og det skal vi have lavet om. Jeg vil også sikre, at der kommer flere midler til uddannelse. Det skal ske ved, at vi prioriterer busruter, der går til og fra uddannelsesinstitutioner. Og vi skal prioritere, at studerende får rabat. Vi skal også sørge for at give midler til uddannelser, der har et stort frafald, så de kan få hold på de her unge, så de får en uddannelse.